Jeg hedder Mathias Eggertsen og er lige færdiguddannet maskiningeniør og har startet herude hos BEUMER Group som fastansat, hvor jeg sidder i Product Engineering under Henning. Jeg startede i praktik i 19, sommer 19, hvor jeg kom herud og sad og lavede et intern projekt. Og efter min praktikperiode, der var jeg så heldig at få lov til at fortsætte som studiemedarbejder. Da jeg så var færdig med mit studie, jamen så var jeg heldig, at der var en ledig plads i det team, som jeg allerede kendte. Fordelen ved at lave en aftale med en praktikanter, som måske også har været tilknyttet som studiemedhjælper, det er jo, at vi kender hinanden. Altså praktikanten kender virksomheden, og virksomheden kender praktikanten. Og den vej rundt, så er der jo mange forventningsafstemninger, som allerede er på plads. Så får vi nogle folk ind, som har lært at bruge nogle af systemerne, og kommer med en lyst til at lære en masse. Og det giver en rigtig god energi. Jeg har det sådan, at praktikken, der tror jeg på, at man får 5 måneder ude i en virksomhed, og lige meget hvordan og hvorledes, så er man meget, meget klogere, når man er færdig. Jeg var rigtig heldig at finde et sted, hvor jeg godt kunne lide at være, og de opgaver, som vi har i vores team, de passer rigtig godt til den måde, jeg godt kan lide at arbejde på. Og kombineret med, jeg synes, at der er rum, og der er mulighed for at udvikle sig. Når det kommer til kulturen herude, så plejer jeg altid at sige, at man bliver altid mødt af positive mennesker. Og det er lige meget, hvem man snakker med, lige meget, hvem man ringer til. Alle er glade for at hjælpe. Det synes jeg er virkelig fedt, at der er en sådan rigtig team spirit. Ja, vi har nogle gode værdier der i forhold til at hjælpe hinanden. Og så laver vi også nogle rigtig fede produkter. Som projekterne, som vi sælger til vores kunder, som kører pakker rundt i hele verden. Ikke? Vi har et stort testcenter herude, så man kan komme ud og prøve nogle af de ting af, som man laver. I min praktik, der var jeg en del af vores test- og demo-område, hvor vi har nogle forskellige af vores produkter stående, hvor jeg kiggede på at udvikle lidt af vores eksisterende produkter. Så der gik jeg derned og kiggede lidt, skruede lidt i nogle ting. Her i BEUMER oplever man meget hurtigt, at når man kommer som praktikant, så bliver man budt ind i det her fællesskab som en fastansat. Ens idéer, holdninger, de bliver hørt, og de bliver accepteret, og man får lov til at have ansvar, hvis man gerne vil have det. Jeg tænker også, det er vigtigt, at man bliver inkluderet i teamet, for det handler også om at komme ud og prøve at være en virksomhed i den der praktikperiode. Så det er også vores opgave at sørge for, at dem vi får ind, jamen de faktisk også føler sig som en del af det team, de er med i. Og fedt, at du også har den oplevelse. Det er det mest vigtige. Det, som vi har gjort i forbindelse med at komme hen til en fastansættelse, det har også været, at vi har haft en løbende dialog omkring, hvad kunne være spændende at arbejde med. Kunne Mathias se sig selv herude hos os, og kunne vi se, at Mathias kunne blive ved med at bidrage? Og så kræver det selvfølgelig også, at virksomheden har behovet bagefter til at sige, at vi har en position, vi skal have udfyldt, og det har passet rigtig fint ind her, at det har vi haft.